Nu parterer vi fasaner. Kan du nej? Sæt dig. Ja, tak. Væk med det. Yes, så kommer brysterne der. Skyller vi lige. Skærer vi lige ned langs brystbenet der, ja. Sådan der. Det var et stykke. Så tager vi lige det næste med det samme. Der er bismut i. Det er fuld af bismut. Det smager skide godt. Det er ligesom peber. Peberkorn. Okay. Det er derfor bismut det er så dyrt. Det fungerer ligesom peberkorn. Man knuser det bare imellem tænderne, så smager det fantastisk. Det er ligesom peber. Ja. Sådan en fasan her, den skal ikke engang krydres. Nej. Det var nummer 2. Så er vi færdige. Bang, færdig.